Romantikken er bygget op omkring, at naturen det er et stort kosmos. Universalromantikken den bygger på organismetanken, hvor man ligesom anskuer naturen, kunsten, videnskaben og historien som dele af en større organisk helhed. Alt er gennemtrængt af en altomfattende bevidsthed eller en ånd, altså så er alt besjælet. Herfra der kommer også panteismen, som er en opfattelse af, at Gud er i alt. Gud er nemlig ånden. Historien har stor betydning for panteismen, da mennesket er i et fængsel af tid, men forfatteren formår at uendeliggøre den eller den menneskes tidsånd ved at sætte det på skrift, og historien har uendelig betydning for den her panteismetanken, fordi den er hele sammenhængskraften for den menneskelige forståelse, og for menneskelig forståelse for de foregående perioder. Så historien formår at uendeliggøre de her menneskers tanker og gøre det hele til et højere plan, hvor at det går i den her helhedstankegang og gør det til en organisk masse i stedet for opdelte tidsperioder og opdelte mennesker. Så romantikken er ligesom også i en forståelse en sammentrækningsfase, som skal være med til at skabe et grundlag for en ny guldalder. Og så ved at aktualisere fortiden, så er der ligesom håb om en ny storhedstid ude i fremtiden. Og som Oehlenschläger han også sagde det, den strålende top, hvorfra vi er sunket og atter skal op. Det vil sige, bag den ubestandelige og kaotiske overflade gemmer der sig en dybere verden. Og hvis man ligesom har et blik for den, vil man finde det enhedsbånd, der knytter alting sammen.